den bedste del af den erfaring er selvfølgelig, at du får en meningsfuld forhold med en menneske, som kommer med en, med så meget erfaring og historier. Jeg føler, at jeg får en ven ud af det. Jeg hedder Liliana. Jeg er 29 år gammel. Kommer fra Italien, og jeg er venner, aktivitetspartner med Ursula. Min italienske baggrund har været hjælpsom ved det. Og vi snakker italiensk og tysk. Jeg har også boet i Tyskland i fortiden. Og Ursula er faktisk, hun er tysk, men har boet i Italien for lang tid. Så vi skifter, når vi møder hinanden. Det er også på en måde, hvordan jeg ser det som en venskab. Det ser du Ursula. Vi var på en restaurant på Østerbro, tæt til, hvor hun bor. Jeg hentede hende, og så tog vi en tur, og så tog vi til restauranten. Og hun var så spændt, fordi vi havde skaldyr, spaghetti, som er ikke noget, som man laver derhjemme så meget. Så du kan se, at hun var bare overrasket. Det er ikke noget, som kræver noget især færdigheder. Du skal bare være dig selv og lidt lyst til venskab og høre historier og være med mennesker.